Vi siger det ikke til nogen. Min bedste ven hedder Mikkel. Vi går til svømning sammen hver torsdag efter skole. Han har fået en ny app på sin telefon, der hedder StarChart Infinite. Hvis han vender telefonen op mod himlen, fortæller den, hvilke stjernebilleder han peger på. På den grønne bænk i omklædningsrummet viser han mig billeder af nattehimlen, som han har taget i weekenden med sin storebror Emil. StarChart Infinite har tegnet stjernebillederne ind med lyseblå streger oven på fotografierne. Så viser han mig undersiden af sin fod. Der sidder 8 fodvorter som lysende dioder under huden. Han spørger, om jeg vil se noget sejt, og peger telefonen mod sin fodsål og tager et billede. Det lille timeglas på skærmen viser, at telefonen tænker, og så viser StarChart Infinite, at Mikkels fodvorter sidder i præcis samme formation som stjernerne i stjernebilledet. Ulven. Han kigger på mig og smiler. Han ser stolt ud. Han siger, at jeg ikke må sige det til nogen, og sletter billedet fra sin telefon. Jeg siger ingenting. Vi låser vores tøj inde i skabene og går ud under bruseren, og mens vi vasker os, snakker Mikkel om sin storebror, og jeg tænker på, hvor seje ulve egentlig er. På vej ind til bassinet går jeg lige bag ved Mikkel. Jeg kigger ned på hans fødder og bruger flisernes net af linjer i gulvet til at huske præcis, hvor han træder. Han efterlader våde fodspor på fliserne, og jeg træder så nøjagtigt som muligt i de fodspor og i den virus, han efterlader på det varme, fugtige gulv. Jeg går så tæt op af ham, at han vender sig om og spørger, hvad jeg laver. Ingenting, svarer jeg hurtigt. Skal vi ikke gå op til vipperne? Vi kan godt nå det, inden træneren kommer. Samme aften er jeg alene hjemme med min søster Sara. Vi har bestilt pizza, og mens vi spiser, fortæller hun om en dreng fra sin klasse. Han har 2 kusser, en foran og en bagpå, og den foran kan blive våd helt af sig selv, så han behøver ikke at bruge glidecreme, hvis han vil bolles. Han siger, at han har fået den af en pige, han engang blev forvekslet med, og at det er den bedste gave, han nogensinde har fået. Han siger, at han kan have glæde af den hele livet, og når vi har gymnastik, må han selv bestemme, hvilket omklædningsrum han vil bruge. Han må endda vente med at gå i bad, til han kommer hjem, hvis han vil. Jeg forstår ikke alt, hvad hun snakker om, men jeg ved, at hun ikke ville have fortalt mig det, hvis far havde været hjemme. Så jeg hører godt efter og nyder historien og ved, det er vigtigt. Jeg fjerner ikke blikket fra min søsters ansigt, mens jeg spiser pizza og drikker mælk. Når hun tager en bid, lægger hendes forkølelsessauce som et kys ud den smeltede ost og oreganoen. Hun er så smuk. Cirka hver anden måned finder hun et sort og groft hår et sted på sin krop. Hun kigger efter det hver dag, og når det er der, plukker hun det af med en pincet og gemmer det i et lille hulrum i hjørnet af vindueskarmens træpanel. Der ligger 7 sorte hår, som det har taget hende lidt over et år at samle. Indimellem tager hun dem frem og lægger dem på rad og række og kysser dem. De har været en del af hendes krop. Et af dem satte sig engang fast på hendes læbe og faldt ned på gulvet. Hun kunne høre, hvordan det lå at trække vejret ned i gulvbrædderne. Hun elsker hvert hår på sin krop, men hun vil ikke have, at andre ser dem. Hun vil have dem for sig selv, og hun vil ikke høre på de andres mening. Hun ved ikke, at jeg ved det. Jeg er den eneste i min klasse, der har hår på benene, så jeg barberer dem af med Saras skraber. Det er der ingen, der ved. Jeg vågner om natten og skal tisse. Der er helt stille i huset, og sølvfisk løber hen over badeværelsesgulvet. På vejen tilbage til mit værelse går jeg forbi køkkenet, hvor de brugte tallerkener og glas stadig står på køkkenbordet. Stjernerne sender deres blålige lys ind gennem vinduet. Far er kommet hjem. Hans jakke ligger på køkkenbordet. Der sidder en flue på ærmet. Jeg går over til Saras plads og tager hendes glas op til munden og kører glassets glatte rand rundt mod mine læber. Jeg tager hendes gaffel og presser dens takkede hånd mod min mund, og så går jeg ind til sofabordet, hvor hun drak te og snakkede i telefon med sin veninde efter maden. Tekrusets kant føles ru og grov mod mine bløde læber. Så går jeg ind og sover videre. Bortset fra, at det er fredag, er intet anderledes næste dag. Om aftenen skal Sara til fest hos Emil, så Mikkel sover hos mig. Han ligger på ryggen i min seng med sine bare fødder mod min væg, mens vi snakker. Han spreder og samler benene som en saks, der klipper, mens hans fødder tegner en usynlig halvcirkel hen over mit tapet. Han fortæller mig, at han barberer sine ben, men at jeg ikke må sige det til nogen. Jeg fortæller ikke ham, at jeg også barberer mine ben. Det prikker i min underlæbe. Vi drikker af den samme flaske.
Det er 3 timer og 28 minutter over min normale sengetid, da vi falder i søvn. Senere samme aften hiver Sara en dreng med ud på Mikkel og Emils toilet. Akne ligger som tåge på hans ansigt, og han har stadig sin første barbering til gode. Men han ved godt, at han ikke kan trække den meget længere. Han har 18 små hår imellem sine øjenbryn, som får det til at se ud, som om de er vokset helt sammen. Han er ked af det, men han tør ikke fjerne dem, for han har hørt, at hver gang man fjerner et hår, kommer der 2 nye. Sara synes, det ser fantastisk ud, men det ved han ikke. De har kigget på hinanden på Emils værelse i over 2 timer. Sara låser toiletdøren bag dem og kysser ham, og han siger, hun er smuk, og hun siger, nej, jeg er ej, jeg er grim. Han siger, jeg lover dig, du er smuk, og hun siger, jeg lover dig, jeg er grim. Hun siger, at han er smuk, og hun er grim, og han siger, at han er grim, og hun er smuk, og sådan er det. Så er de stille lidt og holder bare om hinanden. Så får han en idé. Han siger, jeg ved, jeg mener det, når jeg siger, at du er smuk, og det ved jeg mener. Og jeg mener det også, når jeg siger, at jeg er grim. Så måske mener du det også, når du siger, at jeg er smuk, og du er grim, selvom jeg tror, at du synes, du er smuk, og jeg er grim, for det synes jeg, og det ved jeg mener. Men så fik jeg en idé, at vi kan love at tro på hinanden. Jeg siger, at vi kan lave den aftale, at hvis du tror på mig, når jeg siger, at du er smuk, så lover jeg også at tro på dig, når du siger, at jeg er smuk. Først tør hun ikke tro på det, og han tør heller ikke, men så tør de godt alligevel. Og hun siger OK, og så siger han OK, og så griner de, og så kysser de igen. Hun siger, ej, stop lige, og han stopper, og så siger hun, du skal svæve. Han siger, ved hvad skal jeg svæve? Hun siger, svæv ved noget smukt, ved min lillebrors tandbøjle, ved 18 små hår og ved modersmærker med form som kontinenter, kendte og ukendte. Han sværger og siger, hun skal svæve. Ved hvad, spørger hun, og han siger, svæv ved min akne, ved stjerner og stammer, hvis ord falder som beats, og hun sværger, og hun griner, og så kysser de igen, og så kysser de igen. Og mandag morgen hænger et forkølelsessår på min underlæbe, som et rubinrødt vedhæng i min tandbøjles glimrende sølvkæde. Jeg smiler stort til mig selv i badeværelsespejlet. Jeg vil være som min søster. Jeg vil have det, hun har. Min far skælder hende ud, fordi hun har smittet mig, og han havde jo sagt, hun skulle passe på. Hun er forvirret, for hun ved, hun har passet på ikke at smitte nogen. Mens hun børster tænder, fortæller jeg hende, hvad jeg har gjort. Jeg siger, jeg vil være som hende, når jeg bliver stor. At en virus er som et smykke, en souvenir, et minde om en, man holder af. Og hun fortæller, at der findes en usynlig virus, som er evig, som man aldrig mister, hvis man først har fået den. Den er et bevis på, at man har elsket, og man kan kun give den videre til folk, man elsker. Hun siger, at vi kan lave en konkurrence næste vinter. Den af os, der først får et forkølelsessår, får en biograftur af den anden. Og når vi er i biografen, kan vi dele en sodavand gennem det samme sugerør. Jeg siger, at det er en rigtig god idé, og vi giver hinanden et langt kram. Vi går i skole med hver vores rubin. Hun møder drengen fra festen, og jeg møder Mikkel. Jeg viser ham mit forkølelsessår, og han siger, det ser flot ud, og kysser mig hurtigt på munden og griner. Han viser mig en ny app, han har fået på sin telefon. Man kan tage et billede af et menneske. Man kan tage et billede af et menneske, og så lægger appen et billede af et dyr ind over, så man kommer til at ligne dyret. Han har taget et billede af Emil i underbukser og lagt et billede af en tiger ind over. Striberne på tigerens krop passer nøjagtigt ned i strækmærkerne på Emils krop. Han ser fantastisk ud. Det ligner en plakat for en virkelig god film, som jeg kunne se med min søster næste vinter, mens vi deler en sodavand gennem det samme sugerør. 5 måneder senere vågner jeg en lørdag morgen og kigger på undersiden af min fod og ser 6 små vorter som dioder under huden. Helt tæt på ligner de bitte små hvide blomster, der prøver at vokse op af min huds lyse muld. Jeg skynder mig at downloade Star Chart Infinite og tager et billede af min fodsåle. Det lille timeglas på skærmen viser, at telefonen tænker, og så kommer svaret. Vorterne under min fod sidder i nøjagtig samme formation som stjernerne i stjernebilledet Fluen.
Jeg sletter billedet og slukker min telefon. Jeg ligger mig på min seng og tænker. Samme nat vågner jeg ved, at døren til mit værelse forsigtigt bliver åbnet. Jeg ligger helt stille i mørket og lader som om jeg sover. Jeg ligger på maven med bare overkrop og ryggen blottet i den lune sommernat, da min søster lister ind over til sengen og bøjer sig ind over mig. Hun trykker på min ryg, og det føles som om noget bliver siddende på min hud, da hun går ud af værelset igen. Om morgenen har jeg glemt alt, indtil jeg skal i bad og mærker noget, der sidder fast på min ryg. Jeg vrider en arm om på ryggen og piller et plaster af. Inde i plasteret ligger der 9 sorte, grove hår. Jeg lægger plasteret og hårene på den lille glashylde under spejlet og går i bad. Jeg tisser i badet, men sørger for ikke at ramme min fod. Bagefter sætter jeg plasteret og hårene fast, lige der, hvor min hals bliver til mit bryst. Ved morgenmaden ser min søster på mig og smiler. Plasteret stikker lidt op af halsen på min t-shirt. Akne ligger som tåge på hendes ansigt. Far er på vej ud af døren, og der er ikke noget, jeg hellere vil være, end en flue på en væg, når en dreng sværger ved min tandbøjle, at min søster er smuk. Vorter, hår, forkølelsessår, smuk, helt mig selv, en del af min krop. Det er fint med mig.